Og Rikke Andersen er fuldt med ind på banen, det er super godt. Og vi skal bede Jacqueline Dupont om at holde sig klar i pit. Vi skal bede Rasmus banebygger om at komme til dommertårnet. Ja, og vi siger tak til Bernd på grund af fejl på tid. Men næste rytter, vi skal have i gang, det er Rikke Andersen. Rikke rider på Cali Blue PS, og efter Rikke, så skal vi have Jacqueline Dupont på banen. Og hun er allerede inde, så det er super godt. I pit, der skal Alexander Lundgaard Kjeldsen holde sig klar. Ja, vi har lige en meddelelse til Tobias Vig Theisen og Bernd Støvring Spanggaard. De skal holde sig klar på opvarmningen. Og det skal de, fordi at vi lige nu vurderer på den fejlfri tid i omspringningen, om den skal justeres i første fase. Vi siger tak for en super fin omspringning til Bernd Støvring Spanggaard i tiden 41.05. Og om et øjeblik giver vi startsignal til Rikke, for hun skal nemlig ride anden fase en gang til. Så den kommer her.
Vi siger tak til Rikke Andersen og Kali Blue PS, som fik 4 fejl her i omspringningen. Vi er klar til næste rytter, og næste rytter det er Jacqueline Dupont på Brillard. Alexander er allerede kommet med ind på banen, og i pit der skal Maria Nørheden Johansen holde sig klar. Vi siger tak til Jacqueline Dupont. Næste rytter er Alexander Lundgaard Carlsen og Grågårds Chili. Og med på banen skal vi have Maria Nørheden Johansen og Lucky Star. Elisabeth Salhøj Rusk er næste rytter. Der sker meget her i Løgstør, og i morgen der er der sådan et specielt stævne, eller... Ja, det er ikke et specielt stævne, vi afvikler et, det, der hedder distrikts- og C-stævne nu, men den ene klasse er lidt speciel. Okay. Det er en klasse, der bliver afviklet i B0, som er, ja, det er egentlig kalder en uddannelsesklasse. Du rider de spring, der er på banen, og du fejlfri får du en rosette. Ja. Så den er også lidt billigere end de andre klasser her, hvor der er præmier. Okay. Men man har så valgt at sige, at den klasse, at der går halvdelen af indskuddet, det er cirka 40 kroner, det går i en pulje. Ja. Og så det stævne har der også været holdt i Hanhavet, der er til Brønderslev om en lille morgens tid. Okay. Og så alle de penge, der bliver samlet på den måde, det går i en pulje. Ja. Og der så er et finalestævne for rytterne, okay, hvor de skal have reddet en af de her B0'er. Men alle de penge, der bliver samlet ind på de tre stævner og finalestævne, altså den ene klasse, der er til stævner, de går til et projekt, der hedder Nordjylland Rider for en god sag. Okay. Og i år der går pengene til julemærkehjemmet i Hobro. Lige nu er vi på små 4.000 kroner. Og så det er så uden pengene fra det her stævne. Ja. Og så har vi nogen, der har givet et lille beløb ved siden af. Nogle virksomheder, som så har fået noget højtaler og Facebook-reklame på vores Facebook-side. Nordjylland Rider for en god sag. Så vi håber på at komme på en 5-6.000, men det er efter mange ryttere, der starter. I morgen, som sidste jeg kiggede, der havde vi 36 rytter i klassen, så det er 36 gange 40 kroner, der går i der. Vi siger tak til Alexander Lundgaard Carlsen og Grågårds Chili. De to afsluttede omspringning i tiden 38,2. Næste rytter, vi får i gang, det er Maria Nørheden Johansen. Maria, hun rider på Lucky Star. Og efter Maria, så er det Elisabeth Salhøj Rask. Efter Elisabeth, så skal Line Henningsen holde sig klar. Jamen, det var en idé, der blev født det sidste år. Det er faktisk en idé, jeg fik født. Hvor vi så skulle koordinere det ved klubber, der ville være med. Hvor vi så havde Brønderslev, og han havde Løgstør med. Hvor vi havde lige en efterårsferie oppe i Hanhavet, der tror der var en 20 rytter til start der. Og så har vi de her nogle af 30 i Løgstør i morgen. Og så er der åben for tilmelding til stævnet i uge 6 oppe i Brønderslev. Og det er således sådan, at du skal bare have startet et af de stævner, for at komme med til stævnet ude i Aalborg i uge 9. Ja. Og så ude i de tre første stævner, vi har haft her, havde vi reddet den der metode, der hedder B0, hvor du rider banen 1-10 spring, og du skal bare være 0. Men i Aalborg, der rider den efter den metode, der hedder B1-2. Og det er samme metode, som man afvikler et DM på. Altså, du har en hovedrunde og en hovedrunde igen.
det samme bane. Og hvor dine fejl så bliver lagt sammen. Og så skal lige placeret, hvis der er nu to rytter, der har 0, så skal de så ud og skride en tredje gang, for hvem er den, der er bedst. Så den bliver så afviklet ligesom et DM, bare den ene klasse. Og der er der så præmiet først til rytterne, hvor vi har nogle gode sponsorer på, som har givet nogle rigtig flotte ærespræmier. Vi siger tak til Maria Nørheden Johansen for en super fin omspringning. Hun var lige oppe og røre Alexander i hælene, men det rakte ikke helt. Næste rytter, vi skal have i gang, det er Elisabeth Selhøj Rask. Hun har start nummer 7, og hun rider på DJ Lindebjerg. Og efter Elisabeth, så er det Line Henningsen, og start nummer 9, Stine Bak, skal også holde sig klar. Ja, du regner med, at det vil fortsætte, ikke? Det håber jeg da, for det er jo blevet sådan lidt et barnet projekt, for jeg kan høre, at der mange, der synes, det er et rigtig godt koncept. Og nu sidder jeg og kigger på hestene, men det, vi rider i morgen, det er kun ponyer. Det vil sige, de børn til og med det år, de er fyldt 16. Og en pony, den må maks være 1,48. Så det var julemærke hjemmet og børn, så vi startede også med, at det var børn, der skulle ride i år. Og det var i springning. Hvad vi gør næste år, eller næste sæson, det er sådan lidt på tegnebrættet. Om vi tager hestene med i et spring, eller vi tager ponyerne med i et dressur. Vi siger tak til Elisabeth Selhøj Rask. Næste rytter på banen, det er Line Henningsen, start nummer 8. Hun rider på California. Efter Line, så er det start nummer 9, Stine Bak, vi skal have rundt. Og start nummer 10, Benjamin Sauruk, skal også holde sig klar. Det er vi sådan tiden vise, hvad vi gør. Det kræver også, vi har haft 3 klubber, der har sagt ja i år, at de vil godt være med til at afvikle den klasse, og så give noget af deres indskud indtjening videre. Vi skal også have nogle klubber, der vil være med. Vi skal have nogen, der er godt til. Vi vil godt tage et år mere i den styregruppe, hvor vi sidder, jeg sidder der, og så sammen med 3 andre i år. Og håber selvfølgelig, at vi kan fortsætte næste år og udvide det. Og i år har vi kun kørt i Nordjylland, det der hedder distrikt 14. Og jeg håber, hvis vi kunne få distrikt mere med på konceptet, det kunne være sjovt, men ellers lad os nu udvikle distrikt 14. Nu har vi pilotprojektet i år. Og jeg har nogen i mit netværk, jeg kan trække på, som også har hjulpet os lidt. Og så det bliver spændende. Jeg tror på, at det kommer til at udvikle sig. Det er der nogen, der bliver glade for. Ja, for i år er det som sagt julemærke hjemme, og de var rigtig glade dernede. Og de har så desværre ikke børn på julemærke hjemme lige der i uge 9, men, så de kunne komme og kigge i Aalborg. Men så må I invitere dem på de andre. Det er også det, der er planen. Vi siger tak til Line Henningsen og California. Næste rytter er start nummer 9. Det er Stine Bak på Leland. Og efter Stine, så skal vi have start nummer 10 rundt, og det er Benjamin Sauruk. På opvarmningen skal start nummer 11, Ida Mørk, holde sig klar. Altså, i år startede vi med, at det skulle være julemærke hjemme i Hobro til det projekt, der hedder Nordjylland Rider for en god sag. Foregående rytter sluttede med 12 fejl, hvor de 4 de var for overskridelse af fejlfri tid. Tiden var 62,63. Og så havde vi snakket lidt om, at vi skulle tage et nyt projekt næste år og udvikle det. Men det synes jeg er en god idé. Men jeg har sådan lidt, jeg har sparet lidt med en fra mit netværk i Muskelsvindfonden, som har været der tidligere, som har været med til at lave Eco Walkathon. Hvor det er det samme, de støtter år efter år nede i Afrika, kan jeg ikke huske præcis hvor, hvordan de har udviklet nogle projekter dernede. Så jeg synes jo, det kunne være sjovt at udvikle samarbejde med julemærke hjemme i Hobro, fordi det er lokalt i Nordjylland, og det er børn, og nu har jeg personligt gået ind og fulgt lidt med, hvad de laver, så jeg synes, det er en super god sag at kunne udvikle det. Det kunne jeg rigtig godt brænde for. Men jeg kan også godt se det der med, jamen, så tager vi noget andet næste år. Så det er, hvad de grupper, der vil være med, og hvad styregrupper vi får lavet. Og vi
Vi siger tak til Stine Bak og Liland. Næste rytter, det er start nummer 10. Det er Benjamin Sauruk på Tjik PS. Og start nummer 11, Ida Mørk, skal holde sig klar. Og i pit skal start nummer 12, Anne-Sophie Prækler Jungersen, holde sig klar. Forrige rytter, Stine Bak Liland, sluttede med 17 fejl i tiden 64,56. De fem var for overskridelse af fejlfri tid. Men jeg håber så bestemt, at det er et projekt, vi kan udvikle. Om vi så skal udvikle til kun at gælde ponyrytter, eller vi skal have hestene med, eller vi skal blive i springdisciplinen, det må tiden vise. Ja. Så der er lang tid til, men jeg glæder mig rigtig meget til finalestævnen i uge 9 ude i Aalborg. Altså det jeg hører rundt omkring, det er, at det blev taget rigtig godt imod. Til at starte med forstod rytterne ikke helt, hvad de gik ud på, og for de ikke hestekyndige. Når du rider en B0, så rider du fra spring 1 til spring 9-10 stykker. Er du fejlfri, så får du en rosette. Ja. Men vi havde været ude at købe, fået sponsoreret rosetter. Specialrosetter, så selvom de havde 3 fejl, eller det kan du ikke have, havde du 4 eller 8 fejl, så fik de alligevel en rosette, vores specialrosette. Jamen, hvorfor skal jeg have det? Jamen, hvorfor skal jeg have en gave? For vi har fået lavet nogle goodie bags for nogle sponsorer, for at motivere dem for at ride. Ja. Hvor vi havde fået nogle læbpomader fra Natalie Horsecare, og Aloe Vera havde sponsoreret nogle prøver, Fransk og Maskinfabrik havde sponsoreret blokke og kuglepinde, så vi havde lidt forskellige. Claudius Form i Aarhus havde sponsoreret en svamp til værtskæsten med, skåret som en svamp, så der var sådan en lille ting, en goodie bag. Det var ellers super flot og en rigtig ærgerlig bum her på allersidste spring. Tak til Benjamin Sauruk og Tjik PS. Næste rytter, det er start nummer 11. Det er Ida Mørk på Sjovgårds Hardfight. Og efter Ida, så er det start nummer 12, Anne-Sophie Prækler Jungersen. Og start nummer 13, Julie Bøje, skal holde sig klar i bit. Forrige rytter Benjamin sluttede som sagt med 4 fejl i omspringningen, og de 4 fejl var i en tid, der hed 30,52, så det var en rigtig flot tid, men en ærgerlig bump på sidste spring. Altså de er lavet i samarbejde med DK-rosetter, hvor vi så har haft en sponsor på Den Gyldne Hotdogs, som også er en lokal forankret her i Nordjylland. En af hans piger er også aktiv i ridesporten, og vi har rigtig trukket på vores netværk. Vi siger tak til Ida Mørk og Hardfight. Næste rytter, det er start nummer 12. Det er Anne-Sophie Prækler Jungersen på Ebi. Og efter Anne-Sophie, så er det Julie Bøje, der skal rundt på banen. Efter Julie, så er det start nummer 14. Rebecca Brinkmann Schirup, der skal holde sig klar på opvarmningen. Og de kommer jo langvejs fra, mange af de rytter her og heste. Ja. Det er jo ikke bare Løgstør. Det er ikke Løgstør. Nu ved jeg, at Anne-Sophie, vi er på banen nu. De er oppe fra Langholt, op ved Hjallerup af. Så der er noget vej, og vi har haft rytter fra Silkeborg. Ja. Så det er stævne, det er godt besøgt, og det plejer stævnerne generelt her i Løgstør at være. Især vores store pinsestævne her til sommer, de plejer at være rigtig godt besøgt. Hvor vi også har dressurdisciplinen med. Det er udendørs. Der har vi for det meste gang i 2 dressurbaner på en gang og en springbane. Hvor vi udendørssæsonen starter cirka 1. april til 1. oktober. Og der rider man udendørs. Og der er folk også rigtig gode til at komme og bakke op. Nu er der koldt i hallen i dag. Man sidder ude med en kaffe og hygger sig. Vi siger tak til Anne-Sophie Prækler Jungersen og Ebi. Næste rytter, det er start nummer 13. Det er Julie Bøje, som rider på Party Rock. Efter Julie, så er det start nummer 14. Rebecca Brinkmann Schirup, der skal på banen. Og vi skal også bede start nummer 15, Mette Munkholm, om at holde sig klar på opvarmningen.
Forrige rytter, Anne-Sophie Prikler Jungersen, sluttede med 4 fejl i tiden 42,66 i første fase. Der skal i hvert fald mange hænder i gang, til så er det stævne. Men jeg tror, at vi i Løgstør, ligesom mange andre klubber, ramt, at det er svært at få det frivilligt. Det er tordenskjoldsoldater. Fordi jo, i går var vi her fra kl. 3 til kl. 11, og i dag skal vi også være her 12-14 timer. Og igen i morgen. Og igen i morgen. Og her på arbejde mandag. Men det er jo sjovt, det er jo derfor, vi kommer, og vi har det hyggeligt med hinanden. Vi siger tak til Julie Bøje og Karti Rock. Næste rytter, det er start nummer 14, det er Rebecca Brinkmann Schierup på Møllegårds Aura. Og efter Rebecca, så er det start nummer 15, Mette Munkholm. Og start nummer 16, Michaela Christensen, skal holde sig klar i pit. Forrige rytter, Julie Bøje, sluttede med 8 fejl i første fase i tiden 44,4. Men i Løgstør, der er de også gode til nogle af de rytter, der kommer og starter, forældre, familie og venner, til egentlig at behandle dem rigtig, rigtig godt, sådan til de egentlig også kommer og hjælper. Sådan som Tina, der rider, sidder inde og speaker nu. Begge hendes piger, de rider i naboklubben oppe i Nibe. Jeg rider selv på Velgaard Sportsrideklub, og har egentlig heller ikke noget med Løgstør at gøre, men var heroppe og kigge, og nu er jeg lige så meget heroppe som de faste hjælper, fordi det er super hyggeligt, og de skriver og spørger, har du lyst til at komme? Og det har man, for der er altid hyggeligt heroppe, og der er smil og god forplejning, og vi har det sjovt, når vi laver stævne, for det skal være sjovt. Ja, det skal være sjovt, når det er frivilligt. Så bestemt, det skal ikke være surt. Selvfølgelig er det surt, når det er mørkt, når du kører op, og mørkt, når du kører hjem, men når du så kommer hjem. Nu har vi gjort, som i går, næsten 200 rytter glade og haft et godt stævne. Så er det hele værd. Ja, så gider man godt at sidde og fryse. Det gør man i hvert fald. Ja. Og det er sådan, når man kører hjem. Nu er det slut. Men så går der ikke ret mange uger. Hvornår skal vi egentlig til Løgstør igen? Vi siger tak til Rebecca Bengman Schierup og Møllegårds Aura, som var start nummer 14. Næste rytter, det er start nummer 15, det er Mette Munkholm på Classic Calito. Og start nummer 16, Michaela Christensen, skal med på banen. I pit skal Christine Bang holde sig klar. Hun er start nummer 17. Og på en foreløbig førsteplads har vi således nu start nummer 14, Rebecca Brinkmann Schierup. I tiden 36.05. Vi siger tak til start nummer 15, Mette Munkholm og Classic Calito. Næste start, det er Michaela Christensen på Ballerina. Og med på banen har vi start nummer 17, Christine Bang. Og i pit skal Laura Vejby Friis med start nummer 18 holde sig klar. Men når vi kommer hen i den klasse her, der hedder MA1, så er vi jo højt oppe. Så er vi højt oppe, ja. Så er vi oppe at ride 1.35. Ja. Og det er også nogle dygtige rytter, når man i den klasse. Det er ikke bare højden, vel? Det er også enormt. Det er også dygtige rytter, for ja. Du skal vide, hvad du laver. Ja. Og jo højere klasser vi rider, jo mere højde kommer der på. Men linjen, du skal ride, eller ruten, den bliver også sværere og sværere. Mm. Hvor vi starter med, jamen, så rider du måske bare med uret og skråt igennem, og mod uret og skråt igennem. Hvor nu har du skal tilbage, og springene står tættere, så du skal vide, hvor hurtigt kommer min hest, inden den sætter af. Den skal lande, og jeg skal nu igen.
det er det, der sker. Ja, der er fart på. Og så er der også, at ryttere under 18, de skal bære sikkerhedsvest. Ja. Sådan kan det gå, når det går hurtigt på springbanen. Det er dejligt at se, at Michaela er på benene igen, og vi siger tak til Michaela og ballerina, og ønsker meget mere held næste gang. Vi har Christine Bang og Cyber på banen nu, og efter de to, så er det start nummer 18, Laura Vejby Friis, der skal på. Og i pit skal vi have Brian Jacobsen med start nummer 19 til at holde sig klar. Ja, nu siger du, hun var fra Holstebro, hende der faldt af her, men er det nogen ryttere, som kommer igen og igen til jeres stævner? Jeg har nogle ryttere, som jeg er første gang, jeg ser af her, men 95% det er genganger. Okay. Det er genganger, for mange de rider de lokale klubber, de rider, hvor de har haft nogle gode ture, og som jeg fortalte, vi havde næsten 200 starter i går. Det var fordi, at som vi er den der sammentømrede flok frivillige, den ene ved, hvad den anden gør, og det smitter af på klubberne, at på rytterne, at der er bare styr på det, og de ved, kommer de og spørger om noget, jamen det for det meste kan lade sig gøre, og jeg har smidt en sko, og hesten har smidt en sko, jamen selvfølgelig du bliver rykket 10 rytter ned, din smed er på vej, alt er godt. Og så kommer mange igen og siger, jeg har lige købt en ny hest, jeg har en ekstra hest med i lastbilen, kan jeg det? Jamen selvfølgelig kan du det, og det skal være sjovt at gå til stævne Løgstør, og det skal være en god oplevelse. Rigtig fin tur, Christine Bang havde rundt her i anden fase, og det rakte faktisk til en foreløbig anden plads. Tak for det. Næste start, det er start nummer 18. Det er Laura Vejby Friis, og hun rider på Smedegårdens Kalamar. Og efter Laura og Kalamar, så er det start nummer 19, og det er Brian Jacobsen. I pit, der skal vi have Tobias til at holde sig klar endnu en gang. Nu begynder man at kende mange rytterne så godt, men også at ved, at Laura, der rider nu, at det er hjemmeavl, hun sidder på. Flot hest. Rigtig flot hest, og dygtig berider er til daglig på Ane Natur Efterskolen i Olstrup. Og det er en natur efterskole, som også har heste? Ja, de har en hestelinje. Hvor meget og hvor lidt, det er jeg så desværre ikke orienteret om. Nej. Men de en af de efterskoler, som har et rigtig godt ry på deres hestelinje, det er ikke bare en boks under halm, det er seriøs undervisning. Vi har en foreløbig rangliste fra toppen af her, med de fem første rytter. Og den første, det er start nummer 14, Rebecca Brinkmann Sirup. Næste, på plads nummer 2, har vi start nummer 17, Christine Bang. Plads nummer 3, det er Alexander Lundgaard Kjeldsen med start nummer 5. På fjerdepladsen har vi start nummer 6, det er Maria Nørheden Johansen. Og på femtepladsen har vi Bernd Støvring Spanggaard, og han har start nummer 2. Det var faktisk en af klubbens ryttere, der gik på Olstrup Efterskole sidste år, hvor de skulle have noget åbent hus, hvor jeg var nede og tage lidt billeder, og det er rigtig, rigtig fine forhold, både stald og ridehal der. Det er rigtig, rigtig fint. Vi siger tak til Laura Vejby Friis, som havde en rigtig fin tur rundt her i anden fase, og tiden rakte faktisk til en foreløbig femteplads. Flot ridt. Næste rytter, det er start nummer 19, det er Brian Jacobsen, og Brian han rider på COP, Jimmy Cortes, og efter ham så er det start nummer 20, Tobias Vig Theisen, der skal på. Og efter Tobias, ja, så skal vi have Bernd endnu en gang, så han skal holde sig klar i pit.
Forrige rytter, Laura Vejby Friis på Smedegårdens Kalamar, red et ridt, der, som jeg sagde, strakte til en forløbig femteplads, og det gjorde hun med 0 fejl i anden fase i tiden 41,64. Og jo højere, som vi snakkede om tidligere, at komme op i klasserne med højde og sværhedsgrad, jo ældre bliver hestene også. Ja. Som jeg fortalte om, hvor vi i morgen skulle have den der B0. Det er også tit den B0, der ligger først på dagen, hvor hesterytterne kommer til de nye heste. For der er der ikke noget med tid at ride hurtigt. Og der er der kommet ind og vise den springbane, få en god tur, som også hed U-klasser i gamle dage, altså en uddannelsesklasse. For det gælder ikke altid om at vinde, det gælder også at komme ud og have den her gode tur og uddanne hesten. Det var en ærgerlig afstigning der, Brian. Ellers et rigtig flot forsøg. Tak til dig. Rart at se, at der ikke skete noget her. Næste rytter, vi skal rundt lige om et øjeblik, når der er faldet ro på, det er start nummer 20. Det er Tobias Vig Theisen på Cool Edition. Og efter Tobias, så er det start nummer 21, Bernd Støvring Spanggaard. Og start nummer 22, Rik Andersen, skal igen holde sig klar i pit. Vi siger tak til Tobias Vig Theisen og Cool Edition. Næste rytter, vi skal have rundt her på banen, det er start nummer 21, det er Bernd Støvring Spanggaard, og han rider på Emery's VH Mollenhof set. Næste start, det er start nummer 22, det er Rikke Andersen, og start nummer 23, Jacqueline Dupont, skal holde klar i pit. Forrige rytter, Tobias Vig Theisen, sluttede med 9 fejl, og der var den ene af dem på tid, og det var i tiden 51,40.
Vi siger tak til Bernd Støvrings Banker og Emery's VH Mollenhofs Set. Næste rytter, vi skal have i gang, det er start nummer 22. Det er Rikke Andersen på Jade K. Og efter Rikke, ja, så er det klassens sidste rytter, og det er start nummer 23, Jacqueline Dupont. Forrige rytter, Bernd Støvrings Banker, han sluttede med en fejl i omspringning. Og der er været, eller i anden fase hedder det jo nu om dagen, og der har jeg været den ene af fejlene på tid. Vi siger tak til Rikke Andersen og Jade K., som ellers havde en rigtig fin omspringning, men sluttede lidt drastisk her på sidste spring. Tak til dig. Sidste rytter, vi skal rundt nu, det er start nummer 23, det er Jacqueline Dupont og Silvano K. Forrige rytter, Rikke Andersen, sluttede med 8 fejl i anden fase i tiden 42,53. Vi siger tak til Jacqueline Dupont og Silvano K., som sluttede med 4 fejl her i anden fase i tiden 37,34. Dermed er vi færdige med denne LA1-springning, og vi har resultaterne om et øjeblik. Og til de ryttere, der skal ind til præmieoverrækkelse, kan I jo glæde jer til en skøn ærespræmie fra Wiernfeldt og Nielsen. Men som sagt, så kalder vi ind til præmieoverrækkelse om et kort øjeblik.